Jeppe, nu er det et par dage siden, vi spillede mod Silkeborg. Hvad, kan du prøve at fortælle, hvad det var, der gik så godt for os derop? Jamen, vi skabte rigtig mange chancer. Vi stod godt, vi holdt godt fast i bolden. Jeg synes, vi var dejligt rolige på bolden og fandt mange gode løsninger. Og så synes jeg især det, at vi kontrollerede kampen rigtig godt, det synes jeg havde stor betydning for, at man ligesom aldrig rigtig følte sig presset over måske 5-10 minutter i anden halvleg. Nu siger du selv, at vi skabte en del chancer. Selvom vi vinder 3-0, kan man så godt stå bagefter og være lidt ærgerlig over, at vi ikke lige scorer lige et par stykker mere? Ja, nej, det synes jeg ikke. 3-0 det er et flot resultat på hvilken som helst udebane i Superligaen, så vi er meget tilfredse med resultatet, men det er klart, jo flere mål, jo mere selvtid man kan få bygget op hos spillere rundt omkring på holdet, jo bedre er det. Men omvendt, så tror jeg heller ikke, der er nogen, der hænger med hovedet efter kampen. Så var der clean sheet mere? Hvor meget betyder det for holdet? Forhåbentlig meget. Det gør det i hvert fald for mig og også andre forsvarsspillere. Det betyder selvfølgelig en del, og vi kan også godt se, at vi kommer ind i en god periode igen efter en lidt blandet start, hvor der gik en del mål ind, så har vi begyndt at blive lidt mere, ja, det blev lidt mere afklaret dernede. Lidt ligesom, ja, vi også havde en periode sidste sæson, hvor vi også begyndte at få lukket godt af nedefra. Og det er bare nemmere at få point. Det giver sig selv, holder du nullet, får du minimum et. Og jeg vil sige, der er også væsentligt større chance for, at man kan få de tre. Så det er et fint afsæt i forhold til at skulle have point på kontoen. Og nu begynder kampprogrammet at blive sådan lidt presset med kamp mandag og fredag, så igen pokalkamp tirsdag. Hvor meget er det noget, kræver lige lidt ekstra pause, eller er det bare... Nej, jeg tror folk glæder sig til det. Som udgangspunkt, så kan man jo godt lide at spille kampene. Så det er sjovt, der er gang i den. Det er også nogle sjove kampe nu her. Både en pokal mod en lokal, og den her kamp mod AGF, ikke? Og så Midtjylland, tror jeg det er, nede efter det. Ikke? Så der kommer nogle sjove kampe, hvor der kommer gang i den. Og, ja, altså, ja. PT er man ikke så hårdt fysisk ramt. Man har selvfølgelig også lige haft landsholdspause, og der har været langt mellem kampene, så vi har fået en stor pause. Men jeg synes egentlig, at vi er okay klar til at spille et par kampe. Og nu, når vi skal spille mod AGF i morgen, hvad skal lykkes for os, hvis vi skal slå dem? Jamen, først og fremmest så har de jo også haft god held med deres defensiv. De står godt på banen og forsvarer sig rigtig godt i felterne, så ja, vi skal score nogle mål. Vi skal prøve at kreere lige så meget, som vi gjorde her i mandags. Og ja, komme ind og spille hurtigt omkring deres to store stopper. Og så skal vi selvfølgelig lukke af. De er jo glade for at køre nogle hurtige kontra også. Så vi skal være opmærksom på nogle af deres spillere, der både løber dybt og udfordrer meget. Ikke? Så de har lidt af hvert at spille på for tiden, så ja, der er lidt ting at holde øje med. Så ser det ud som om, der kommer et sted mellem 10.000 og 12.000 tilskuere. Hvad er forskellen på at spille på hjemmebane foran så mange tilskuere, så spille op i Silkeborg foran 3.500 tilskuere? Men det er jo en af de ting, som Odense generelt har lagt rigtig godt på her, og det kan mærkes helt vildt meget, jeg tror også. Eller I kan jo selv se, hver gang I snakker med nogle spillere, der skal kommentere på det mindste omkring det, så elsker folk jo her, at der kommer flere på stadion, så det giver jo en masse. Det gav os en masse sidste år også, da vi kom op og spillede om de sjove pladser der. Ikke? Så vi er jo glade for, at der kommer så mange, og vi kan fortsat kun bakke op om, at der kommer flere.